Velkommen tilbage til værkstedet her ved Smedby Odense. Vi har fået en kunde ind på værkstedet her med en X4 F26. Bilen den havde en mislyd fra bagenden, hvor den knurrede. Kunden kommer hele vejen fra Bornholm, hele vejen til os her i Odense. Hun har fået en pris fra et autoriseret værksted på Sjælland, men prisen kunne overhovedet ikke betale sig i forhold til turen til Fyn. Hun slog det sammen med en tur til Tyskland. Kunden har fået et Meile hjulleje monteret. Meile det er kendt for at være god kvalitet, men til en brøkdel af prisen.